I dag er vi taget på Rosenvænget her i Skødstrup. Boligerne her er egentlig beliggende på en gammel rosenplantage. Nu har man så opført de her etplans, halvandplans og toplans rækkehus. I området, der har du Skødstrup Skole, lige for enden af vejen her. Du har indkøb den anden retning, så har du et letvandstop inden for få minutters gang, og du kan let komme til stranden. I og med, at du ligger midt i Skødstrup, så har du børnenes legekammerater lige ved hånden, og du kan komme let til alt. Jeg tænker, vi skal gå ind og se boligen her. I stueplan, der har vi de her store vinduer, så der giver et godt, naturligt lysindfald. Det er rummelige boliger, så der er plads til hele familien. Man har gode værelser med masser af plads, og så er der lige en sidste ting, jeg gerne vil vise jer op på første sal. Kom med. Noget af det, der er specielt ved Rosenvænget, det er, at man kan få den her udsigt.